Det er en aften om solvognen, men det er jo ikke en aften om alt, hvad solvognen lavede. Altså jo mere jeg den sidste måneds tid har sat mig ind i, hvad der foregik i solvognen, så var det fuldstændig forrygende. Hvad de fik sat i gang af sceneforestillinger, teltforestillinger, gadeteater og alt muligt ind imellem. Så det vi gør i aften, det er at koncentrere os om en lille del af det. Det er stort set gadeteateraktionerne. Altså dem, der er ude i den fri luft. Og der har vi valgt fire. Det er aktionen i Rebild i juli, 4. juli 1976, på USA's 200 års fødselsdag. Det er Wounded Knee-aktionen. Det var vist februar og marts 73, samtidig med, at Lakota-indianerne besatte Wounded Knee, hvor den amerikanske hær havde forrettet en utrolig massakre i 1890, den sidste store indianermassakre. Og så er det julemandshæren, som fandt sted i december 1974 i en uges tid op til jul. Og den sidste af de store aktioner, det er NATO-hæren, som fandt sted i juli 1973. Alle klippene, det korteste det var 9 minutter og 45, det længste det var 10 minutter og 33. Så vi har sådan set gjort det samme, som vi gjorde med udstillingen herude. Der sagde vi, at vi skal have præcis 100 plakater. Så er det meget, meget nemmere at skære ned uden diskussioner. Så det er alle sammen 10 minutter. Men vi har prøvet at gøre det sådan, at man fanger essensen af, hvad aktionerne gik ud på. Så er planen, at vi kører de her 10 minutters filmklip, og så kører vi et kvarter til 20 minutter med spørgsmål og svar og fortællinger fra Karen Grue og Jon Bang Carlsen, som jo er gamle solvognsfolk. To af filmen er jo et lavet af Jon, nemlig Julemandshæren og Wounded Knee, mens NATO-hæren er lavet Niels Vest, som også er til stede. Så velkommen alle sammen. Håber I får en god aften.